Morten Bruun, hvad er dit fodboldlivs største øjeblik? Jamen, selv efter alle de her år, så vil jeg stadigvæk nævne, da vi mødte B1909 i to afgørende kampe om at rykke op. B1909 havde vundet første division, og vi var blevet næst sidst i Superligaen, som jeg husker det, i 1991, hvor det var sommeren, hvor vi taber 4-3 på hjemmebane. Og så tager over og vinder med 2-0 på Odense Stadion og scorer 5 minutter før tid. Fordi at forskellen på at redde os og rykke ud af den bedste række, var så kolossal, og det var på et tidspunkt, hvor der skete en masse ting. Superligaen var lige ved at starte i dansk fodbold, så jeg kan slet ikke se Silkeborg have oplevet de samme ting efterfølgende, hvis ikke vi havde reddet os i det øjeblik der. Men hvorfor er det større end at vinde et dansk mesterskab og være med til at vinde et europamesterskab? Ja, europamesterskab var jo ikke rigtig med til at vinde. Altså, det var større end det danske mesterskab på den måde, at det betød meget mere for klubben, at vi reddede os. Hvis alternativet til at blive danske mester, det var, at vi var blevet nummer to, så det stadigvæk været en historisk sæson for klubben. Så forskellen var i princippet ikke så stor, selvom det selvfølgelig her de her mange år efter er dejligt at tænke tilbage på, at det blev det danske mesterskab. Men forskellen på at have reddet livet i Superligaen og have rykket ned, var simpelthen bare så kolossalt, at det havde betydet en helt anden retning for Silkeborg IF.